og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Minecraft. Det bliver super fedt. Vi skal i gang med den tredje episode. Ja, nok den tredje episode af min Minecraft-serie. Prøv at klare Minecraft. Og jeg tænker, i dag, så skal vi måske finde en event til vores får, vi har nede i fangenskab. I, eller vi har det virkelig skønt. Men jeg tænker, vi skal finde... Ja, hello? For helvede, hvor... Men jeg tænker, vi skal finde et andet får til vores lille ven. Jeg er gående dernede. Og som sagt, jeg ved ikke, hvorfor jeg endte ud. Det kan være, at jeg har spillet, og så ikke givet at gå tilbage. Men jeg er jo meget doven. Flytter. Men vi skal også lave vores farm større. Det er derfor, jeg tænker, at vi lige skal have jord med. Jeg tænker, vi starter med at lave farm større. Jeg har en spand på mig. Nej. Hvis jeg er død med min spand, ikke? Jeg vide, hvor lang tid jeg også skal bruge på at finde noget iron. Og så ende i det første afsnit, eller i det andet afsnit, var det jo været døde. Og så spørger jeg skal ikke skifte emne. Og så finder jeg et sted, hvor jeg døde, så jeg har en optagelse med. Og så har jeg jo glemt, at det forsvinder. Så jeg er nødt til alt med det der. Og jeg skulle bare kigge op på halsen af igen. Men jo, hvad er det? Og nu har jeg så glemt, hvad jeg skal sige. Duper. Men jo, vi skal jo have lavet vores farm større. Og så skal vi jo også finde en ven til vores får Kurt. Jeg har givet dem navne, sådan er jeg. Væk til det. Jeg giver altid navn. For satan. Jeg giver altid navn. Nej. Jeg får tyk til at kunne komme ind. Jeg giver altid navne til vores kære små venner. Inde i men nu skal jeg... Nej, men nu skal jeg lige tjekke, om vi faktisk har noget, hvad hedder det, en spand, eller en spand generelt. Undskyld lige venner, beklager. Kom her. Undskyld, kære ko. Jeg er færdig nu. Færdig. Sådan. Spil videre. Yay! Woo! Men vi skal... Okay, så en spand.
Er det min spand? Spand med vand. Her kommer jeg. Yay, yay. Hvad fanden? Nu er det bare den der. Ja, men jeg ved ikke, om vi kan finde et får. Og ellers på den bare være ensom. Ja. Se. Kan jeg gøre noget? Her. Siden. Nej, det kan jeg ikke. Okay. Men, ja. Jeg har jo fået, fordi der var små venner. Lav nogle flere børn. Ikke. Du må også. Man kan ikke lave børn, der lige er sgu. Jeg har sådan en Ivan, eller hvad? Bare lige 2 mere. Og jeg gider ikke til at ud og finde flere Ivan. Det er så typisk altså. Jeg gider ikke. Så typisk. Nej. Så er det afsted. Ja. I må lidt undskylde, altså. I må meget gerne skrive. Nej, tak. Lille mange voksede. Jeg kan bare ikke huske, hvordan jeg mistede min spand med vand. Ja. Men forresten, jeg har jo været til meetup i dag. Ja. I kan gå ind og tjekke, videoen ud, hvor jeg var til meetup med Alexander Husum. På min anden kanal, den hedder bare Laurits Hall. Så det er bare nemt. Og der er hele videoen simpelthen. Men jeg vil gerne finde lidt for. Er der noget i den cave? Du må ikke springe. Ikke spring. Jeg kan ikke bruge gunpowder til noget. Fordi jeg har ikke en Elytra. Is this iron? I won! Så har jeg fået så lidt langt for mig. Nu skal du ikke tage at lege Indiana Jones. Nu skal du bare ud. Nej. Du må ikke. Er der Ivan? Nej, her har jeg været. Det kan jo være vokset.
Men vi skal jo prøve at klare Minecraft. Og jeg er sådan en noob. Så jeg har ikke rigtig lige vidst, hvordan man gjorde. Men jeg ved i hvert fald, at man skal bruge iron. Det ved jeg. Så det er sådan, vi prøver faktisk bare at skaffe noget iron. Ja. Jeg tænker, at jeg tænker, at vi laver vores spand. Og så laver vi Jeg kan ikke finde et form til dig. Beklager, lille ven. Det kan jeg bare ikke. Det må du bare leve med. Okay, dumme form. Hey, se hvad jeg har. Se hvad jeg har. Kom ind. Ind til far. Ja, kom så, kom. Ind. Være ude. Nej. Kærlighed. Kærlighed. Ja, værsgo lidt kærlighed. Ja. Nu hvor min telefon ringer. Jeg synes også, det er godt tidspunkt at slutte videoen af på, så hej!